Han har en gummihandsk. Ja. Det kan jeg godt tage. Den knækker over nemlig. Jeg skal lige væk. Den er fuldstændig. Eller er den i hvert fald kogt sønder sammen indeni. Hvad? Eller er den kogt sønder sammen. Fy for satan nu. Hold kæft, den er varm. Ja, den er ude. Nej, det er sgu bare kogt. Den er kogt ind i det der, for den er så. Musejagten! Nej, væk mand. For helvede da! De store jægere! De er ude på eljagten med mus!